det var igen mig, der fik lov til at vinde det lille slagsmål. Så vi dykkede ned i den gamle guldkiste. Og vi dykkede ned, for uanset hvor du er, Lars, så er det, du gør, skal være til sjæles frelse. Og frelse er for enhver. Og frelse er nok noget, vi burde tage lidt mere op i vort samfund og tale om og lade folk smage, hvad er det for noget. Her er der en sang, som vi har hentet i Sverige. Det er Sylberg, der har oversat den i 1972. Og så det er jo også en lidt gammel svend. Men det her med at synge lovsang og at Guds frelse er for enhver, det er stadigvæk rigtig værd.